Jeg låste døren. Så. Okay. We gonna destroy. Bro. Ja. Hvad fuck er det for en hjem? Jeg vil ikke... Mig og James spiller fucking Bed Wars. Vi har spillet 2 gange indtil videre, og vi er tabt som de allerførste 2 gange. Så det er lidt Sigma. Yeah, you already know. Ja, vi bliver nødt til at lave et bedre bed defense build. Okay, nej, jeg kan med noget. Gå. Fucking kæft. 2 meter. Skal vi ikke tage det? Ikke så slemt. Vent. Fuck. Skal vi lave sådan en bog? Lad os lave en bog. Okay. Vi skal ikke til nogen steder hen, altså. Bro, fuck der med sæt der. My bad. Ryk dig. Jeg begynder at bygge en bog. Bro, hvordan fuck jeg fucket det så højere? Hvor er jeg på hende? Og Green kommer over til os, James. Green kommer over til os. Okay. Køb et sværd. Vi skal have et sværd hver. Giv mig 5. Jeg har ikke nok til 2 sværd. Ja, nu jeg køber også et selv. Jeg har nok. Okay, han stoppede. Bare være ready alligevel. Jeg står bare glor. De tror, de er ikke noget i forhold til os, bro. Vi er til gengæld. Yes. Ryk dig. Ryk din kæft. Ryk dig. Nej, det grønne faldt ned. Jeg er bare tøjt. Jeg sidder fast og lød. Han faldt. Nej, fucking er lort. Min også. Mit flexet bacon. Hvor meget koster det der armor? Det er 20. Jeg mangler 7. Bro, Green ankommer. Og falder ned igen, bro. Hvad pænt er grønt lige? Det er så lort, bro. Bro, er han på mobile, eller hvad? Men nej, kom tilbage. Jeg har en motherfuckeren. Okay, hvad nok? Dyret hopper ned, bro. Nej, bro pøllet væk. Jeg tog ham. Tag dyr. Yes, man! Let's go! Fuck, han havde meget pis. Let's fucking go, Matt! Fuck, vi er Sigma. Vores første elimination. Bro, nobody gonna win against us, bro. Nobody gonna win against us, bro. Nobody gonna win against us, bro. Jeg har så meget fucking træ. Nej, busted du over 3. Kun 3 hold, Mads. Hvad fuck er det, vi laver? Hvad fuck er det, vi så laver? Nej, du blokerede hele. Ja, bro. Jeg kan ikke komme igennem, bro. Jeg færger. Nej, fuck. Jeg faldt ned. Du er pis. Jo, bro. De er oppe ved grøn base. Nej, han kommer nu. Ja, de kommer. Jeg kan ikke komme op. De er så tryhard. Men vi kan ikke være her. Fuck, er det pis? Fuck. Fuck, er det så pis? Hvad det fuck er det så pis? Nej. Men der er også med os. Nej. Pis. Du kan høre, jeg kan høre ham, bro. Har du styr på ham? Jeg gemmer mig bare inde ved sengen, tænker jeg. Bro, jeg kan ikke komme ud. Det så gør jeg kan ikke komme ud. Nej, han eksploderer. Han kan ikke engang komme ind til sengen alligevel. Dyr. Fuck, er den lige fucket ud? Nej.
Jeg kan bare se jer battle. Bro, nobody gonna win against us, bro. Hvor fuck det bare hen? Fucking ikke gå. Du er så lige ved han bare. Fucking nørd. Det er bare forkraftet med efter ham. Bro, der er sådan hold lige ved siden af os. Eller hold på. Samme strat. Hvad er Samme det? strat. Fuck, jeg mangler 1 iron. Du kan også bare hide her om bagved. Her kan ingen fucking se os. Hvor er det James? Kan du se? Se her, kom herover James. Herover. Vi kan bare gemme os herinde. Eller her. Sådan lige rundt om hjørnet her. Okay, vi laver... Lad os gøre sådan her. Så gør det bare op i Jesper. Ja, men bro, like... Nej, vi køber wood. Jamen det skal vi have fucking guld til. Ja, det får vi bare ved at drible der derovre. Du er lidt for confident, Bjørn. Really, kan du købe os 2 svær? Ja. Rigtig godt. De har meget... Bro, alle tryharder. Hvorfor fuck tryharder alle dem? Prøv, vi prøver bare at have det sjovt. Ja, bro. Her, kom her, dit fint. Hvorfor kan det med de der 4 blok rundt om de fucking taber der? Det ser bare synkronisk ud. Det kan hvad synkronisk betyder. Det gør jeg heller ikke, men altså. Det har du ret i, det har du ret nok. Det har du faktisk ret i. Hvad fuck betyder synkronisk? Det er ikke synkronisk til noget helt andet, bro. Du jabber. Ja, det har du ret i. Okay, bro. Vi kan stadig nå at få vores første win. Vi har stadig sådan en halv time. Orange team eliminated. Bro. Der er kun 4 hold tilbage. Okay, vi har en chance. Eller, det har vi ikke, men... You already know. You already know, chat. Okay. Sorry. Okay, jeg bygger sådan en mur. Loki. Hvem synes du er bedre? Donald Trump eller Biden Joe? Hvorfor fuck skal jeg blande mig i politics nu, bro? Jeg prøver bare at spille Minecraft med dig, bro. Calm down. Calm down, bro. Jeg dræbte mig selv. Let's go. Vi bygger The Great Wall of China. Skal vi ambush dem? Nej. Fuck nej. Bro, du er sindssyg. Prøver du at dø? Bare bliv ved med den der mur der. Vi har ikke tid til det andet. Ja. Det er alt, hvad vi kan gøre lige nu, bro. Kunne det ikke være sådan en Sigma, hvis vi hidede, ikke? Og så er der bare en, der ved, så er der bare en, der ved, sådan, hvor vi er. Ja, bro. Og så Det kunne være. Nej. Hvorfor kan jeg ikke ødelægge den her? Spar lige op. Vi sparer lige op. Hvor meget iron har du? Kun nok til 1. Nej, så spar op til det andet. Du holder vagt. Det er min defense lige nu, kan se. Okay, bro, vores goal er destroy det her. Yeah. Ja, se. New back and away. Bro, realize vi var alt for strong. Og en twerkede på mig også, bro. Hvad fuck er dyret for ben? Bro, kunne det ikke low-key være like sådan, hvis vi gemte os inde i vores bed defense, og så når de kommer, så jumpscare vi dem? Det gør vi, Loki. Det er game strat, James. Hvordan fuck er de allerede diamond armor, bro? Hvem? En for grøn, bro. Nå, okay, der er no. Okay, vi destruerede en med diamond armor, så vi destruerede... Det gjorde vi jo sådan set ikke, vi tabte. Ja, men like, han blev low-key glemt, han blev low-key gemslet. Fair nok, god point. Carry team destroyed. bare gå ind i basen, jeg bliver ret sådan taget på. Det er også en escape ting. Fuck, vi er kloge, jo. Fuck, vi er kloge. Vi er ikke kloge, bro. Vi har ikke nogen escape.
Så er det bare. Nu er vi. Kun én seng, James. 2 personer, 1 seng. Wow. Ja, bro, det lå det game strat, hvis du er i starten af spillet. Det er det late game. Nej, det er. Der er gået kun sådan 4 minutter, hvor jeg kommer her. Ja, alle seng bliver ødelagt. Vi bliver bare herinde, ikke? Ja. Han kommer. Nej, han croucher også. Kom her. Okay. Han er de der. Okay. Nå, mig. Jeg kommer tilbage. Escape! Never mind, han har en enderpearl, never mind. James, nej! Nå, man får lige en enderpearl. Jeg kan ikke lide det her spil. Venner, det her, bro. Køb et fucking sværd. Køb fucking sådan de dyr.